Ja, ikke? Og du tænker på at komme godt ind over bolden. Få overbøjet ind af ramsen, som du gerne vil. Ja. Godt. Godt. Bare endnu mere den tidligere baghånd også. Træk. Sådan. Godt. Godt. Nye, 4 nye. Og træk til med baghånd her. Ja. Godt. Ja, ind i bolden. Der. Kom. Godt. Kom. Ikke vente på den, ikke at trække baghånden op. Godt. Ja, det er bedre baghånd det sidste der, der kommer ligesom lidt mere ind over den.